Gustav, tog et sejr over lokalrivalerne fra Midtjylland. Hvordan føles det egentlig? Det føles fantastisk. Først og fremmest at få sejren, det var sindssygt fedt. Og så en dag over Midtjylland, det er prikken over i'et. Og så var det bare sindssygt dejligt for mig personligt at være tilbage igen på banen. Det har jeg virkelig ventet længe på, så det var en perfekt dag, det her. Ja, hvordan var det lige pludselig? Det kom lidt ud af ingenting, ikke? Altså, så skulle du på banen. Hvordan gør man så lige klar til sådan en opgave? Det ved jeg ikke, om jeg når at gøre mig klar på egentlig. Det kom meget hurtigt der. Jeg ved ikke, hvad der er spillet, 35 eller et eller andet. Så får jeg at vide, at jeg skal ud og varme op. Og først tror jeg egentlig bare, at det er sådan, okay, hold mig lige lidt i gang. Men så får jeg lige en reprimande om, at jeg skal lige komme i gang, fordi det er altså nu. Så det kom pludseligt, og jeg blev bare kastet ind i det, men det var måske også det rigtige. Så det var bare fedt. Ja, det er jo tit, man ser nogle af udskifterne, der lige faktisk løber en hel kamp og varmer op og holder sig en lille smule varme. Hvad tænkte du lige der, for at vide, at nu skal du lige blive lidt ekstra varm? Jeg når ikke at tænke så meget, tror jeg. Jeg tager bare et par sprinter, og så får jeg at vide, at det er nu. Så jeg ved ikke engang, om jeg når at blive helt varm, men altså, sådan er det, og jeg vil jo gerne på banen, så det var super. Den her anden halvleg, I kommer ud til at få scoret to mål. Hvordan synes du, I griber den anden? Jamen, vi griber den super anden. Altså, for en kanon start selvfølgelig at komme på 2-0, sådan forholdsvis, i hvert fald den første halvdel eller anden halvleg. Så det var super, og så skulle vi egentlig bare holde den derfra. Selvfølgelig ærgerligt, at de lige får en pind der, og det trykker os lidt, men jeg synes egentlig, vi holder fin stand og klarer den resten af kampen. Så det var super. Og Gustav, den her hjemmebane, den begynder at minde lidt om sådan en lille fort? Ja, det kan man godt kalde. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få til det her. Det er i hvert fald lang tid siden, vi har tabt her, så det synes jeg, vi bare blive ved med, og så har vi altid en tro på, at vi kan vinde her, uanset hvem vi møder.